Esbjerg Fight Night, lørdag den 24. februar i Blue Water Docken. Розбереться ти? Так. Hvor 70,3. 70,3. Lige hold hånden, hva'? Tak. Der var lige herovre. Og mine damer og herrer, Milan op. Det bliver ikke større. Lad min hånd. Her vi står hånd for igen. Ja, tak. Ja, tak. Og de her, vi tager en lille face-off. Vi tager en lille face-off, og det er ikke for at være, men ene her, jeg vil gerne have det så close som muligt. I må gerne både tage, gutter, Jak najbliżej. I må gerne både her, og I må gerne bare over for hinanden. Jak najbliżej i możecie być wredni dla siebie. Jeg skal lige have lidt mere vinkel på. Så godt siger. Na linii, nie? Piotrek, tam masz linię pod nogami. Tak. Stærkt, gutter. Ja, tak. Smuk. Giv mig en stor hånd. Og hvis ikke vi går glip af det her matchup, det er, ja, Milan Silvermark, stor lokal, ikke lokal, undskyld, stor kendt profil i Danmark. Altså det bliver ikke større. Kom nu, folkens, køb jeres billet. Vi ses i døren. Esbjerg Fight Night, lørdag den 24. februar i Blue Water Docken.